Godmorgen og velkommen her til Godmorgen Danmark. I det seneste år er SF og Villy Søvndal kun gået en vej, det er frem. Men ifølge en helt ny meningsmåling, der bliver offentliggjort i dag, går partiet nu markant tilbage. Vi får besøg af SF's leder, Villy Søvndal. Og så får vi også besøg af verdens vel nok mest nørdede orkester. Det har de sagt ja til, jeg gerne må kalde dem. Det er et band, der består af fuldvoksne mænd, som kan spille på computer. De spiller simpelthen ret god musik, kun på computer. Blandt andet en Commodore 64. Og så banker mit teenager allerede hårdt under fløjlsjakken. Peter, nu skal vi tilbage til en tid, og det er jo dig, hvor du legede med en pind og en sten. Var det ikke sådan, det var? Morten, du har stadig førstepladsen i at være Danmarks PT sjoveste mand. Så men det gør vi færdigt, og så skal vi jo smage på det lidt senere. Men nu skal vi over til noget, som... jeg ved ikke, om vi begge to har glædet os, men jeg har stået og lyttet lidt på det under prøverne her. Musik på keyboard og joystick og så videre. Meget spændende, meget spændende. Ja. Det er nemlig rigtigt, fordi her der står 6 voksne mænd, men inde i maverne er der små drenge, som bliver helt vilde, når de hører ordet Commodore 64. Og derfor har de selvfølgelig også taget en Commodore 64 med, som er en del af det her computerorkester, kan man vel godt kalde jeres lidt nørdede band. Jesper, lad mig lige høre, Søren, hvad I hedder Press Play on Tape, det hedder jeres band. Hvad går det ud på? Jamen, Press Play on Tape, altså vi er jo i princippet, eller rent faktisk et rockband, som hylder de gamle computerspil, de gamle tv-serier, alle de ting, som gjorde os glade, da vi var børn. Og det har vi simpelthen samlet os om at finde ud af, jamen, hvordan kan vi få den glæde fra barndommen tilbage gennem rockmusik eller anden musik. Men der er jo det helt specielle, at alle jeres instrumenter faktisk er noget, der har med computer at gøre, ikke? Det er rigtigt, og det er så måske kun lige for det her nummer. Normalt så spiller vi også på rigtige trommer og rigtige forring, guitar og bass og så videre. Nu er det her specielt for i dag. Så det nummer, vi skal spille i dag, det kommer fra et spil fra Commodore Amiga, som var efterfølgeren til Commodore 64. Ja. Og det er et spil om krig, der hedder Cannon Fodder. Og teksten er måske lidt kontroversiel, men det var fordi, at dengang, der var det altså sjovt at lave sådan noget. Det kunne man godt gøre grin med. Så ideen er, at på Amigaen, der var musikken lavet ud af små lydstykker. Og vi har så taget de her joysticks og lavet noget software, sådan så vi så at sige, kan spille de her lydstykker, og så kan vi altså optræde med det. Så i stedet for at computeren spiller det, så gør vi det på de her joysticks. Hvor kommer den forkærlighed for computer, så I decideret udvikler et band for at kunne spille på computer? Ja, hvor kommer sådan noget fra? Barndommen? Fra, jeg tror, vi alle sammen var 12-14 år gamle, der var computer bare det mest fantastiske, man kunne forestille sig, og så har det bare gået i slag siden da. Ja. Og så har vi så stødt på hinanden på Datalogisk Institut, hvor vi fandt sammen om noget fælles her. Ej, det er jo helt fantastisk, kan man sige. Det hele hænger sammen. Altså, kan man score mange piger, ligesom hvis man kan i et almindeligt rockband, når man siger, man er sådan en Commodore 64-band? Vi må jo nok tilstå, at det er jo ikke på grund af alle de piger, som var teenager i midt-80'erne, som havde en Commodore 64, som det er ikke dem, der står i forsvaret. Der er nok en overvægt af mænd, kan vi jo godt sige, blandt vores publikum. Okay, det er mændene, der står dernede og tilbeder jer. Ja. Hvordan, kan I ikke lige prøve at demonstrere lidt, hvordan fungerer det? Altså, jeg tænker, hvordan lyder sådan en? Jeg skal lige sige, at den her Commodore 64 er bygget om, så den lyder slet ikke, som den gjorde i gamle dage. Okay, det er allerede lidt trist. Ja, det er lidt trist, ja, men i dag der lyder den som et horn, og så lyder den sådan her. Ja. Og du står med joystick, hvordan lyder det? Ja, det her er the arcade joystick, og det lyder lidt som sådan her. Hold da op, så kommer man lige i kirke der. Ja? Jamen, jeg har også tænkt mig at spille trommer. Jeg har sådan en dansemåtte, så lige kan pege på den. En god metal en, sådan kan den holde til, man træder på den også. Det er meget praktisk. Så kan man spille trommer på den. Ja, og hvad står du med? Jeg har jo nok den, der vil vække mest genkendelsesglæde hos folk, fordi det her, det er den gode gamle PlayStation 2-controller. Ja, du er den moderne af bandet, del af bandet. Ja, i den her sammenhæng næsten. Og den bruger jeg så til at spille bass på. Ej, hvor fantastisk. Og så står du med det jeg har her, det er... mange kender sikkert af Guitar Hero, som er et meget kendt spil nogle dage, men faktisk var japanerne ude 10 år før med et spil, der hedder Guitar Freaks, hvor I kan se, den har kun 3 knapper og er lidt mindre og lidt anderledes. Det er faktisk helt det samme spil. Ja, jeg er blevet fascineret, men jeg var jo også teenager i 80'erne, vil jeg sige. Kan der kun være mænd med i jeres band? Eller plads til en pige? Har du da lyst? Ja. Okay, så lige gå hen til Andreas, så kan vi lige tage den sidste. Det er en Jeopardy-controller. En Jeopardy-controller fra et spil, der hedder Boss. Ja. Og den kan synge i dag. So much fun! Så jeg bestemmer, hvordan jeg vil synge, når jeg trykker på dem? Ja, så kommer jeg over til dig, så kan du få lov at spille med. Jamen, skal vi ikke gøre det nu? Det kan jeg mærke. Det synes jeg er sjovt. Godt. Okay. Jeg skal af med den her. Værsgo. Jeg giver den til dig. Nå, jeg må ikke spille endnu. Ja, til dig. Okay.
so much fun. War, never been so much fun. Go up to your brother, kill him, leave him lying in his uniform, dying in the sun. Some war, so much fun. Kill him with your gun, kill him with your gun, kill him with your gun. War, never been so much fun. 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 Go up to your brother, kill him with your gun, leave him lying in his uniform, dying in the sun. Og så var man altså lige tilbage på teenageværelset et øjeblik med Commodore 64 og ikke mindst Press Play on Tape. Vi er tilbage efter nyhederne, og senere i programmet der får vi besøg af vores fodboldpanel. Vi skal blandt andet varme op til Superliga-starten i weekenden, og så skal vi også varme op til Oscar-uddelingen i weekenden. Det skal vi sammen med Hans Pilgaard og Anne Lind Andersen. Men inden så længe, nyd det sidste af musikken. Vi ses.